Jeg vil gerne udtrykke i vi ser jeg vil gerne vise jer, hvordan man rydder krystaller op, og når man ikke kan finde noget Lego på sin gulvtæppe, man kan kamuflere, hvor Lego kan kamuflere sig på. Hvor bliver de af så? Den skub sådan. Hvad er det der på siden? Den her. De der side nogle. Det her er lille bord. Okay. Der kan skubbe stenmonster væk, når de fanger krystaller. Okay. Og hvor er stenmonstrene? Stenmonster, der kan angribe den. Så der kan ikke angribe den. Stenmonster, der kan angribe den. Kan... Åh! Nej,